ude i torsdags, men er jo kommet ind igen, og det her med, at det er Kevin Dix, der spiller den højre stopper. Det er jo i hvert fald et formationsbytte. Kevin Dix tilbage, ikke er så aggressiv i deres første pres. Står omkring midterlinjen, Tony Adamsen. Den der er sparket direkte på mål, og den er også sendt i mål. Den ryger bare ud af handskerne på ham. Hurtigt over den. Jeg synes, de har jo alverdens slås, hvor de kan fjerne smerterne. Kanskje ser, der var derinde. Og imens så er der en, der scorer. Styr. Efter spilmønstrene i FC København. Flytte den fra side til side, og så skal indlæggene jo komme på et tidspunkt. Mads Larsen var det. Men de ligner også hinanden. Ja, det skal. Udmærket bold op mod Elyounoussi. Nu kommer Marcos Lopez. Så selv en fin mulighed, går direkte. Dix med chipbolden. Til rundet i Silkeborg. Gæsterne i front. Delaney, der falder ned i bagkæden. Zelander, han er kommet virkelig godt op i nettaget. Det er super. Dix, han skal have brug for støtte. Lægger den perfekt til Jeppe Andersen her. 2-0. Som Kevin Dix bare bliver fanget af. Han er heldig i første omgang. Han kommer på en og det er så lækkert, når det er den her kigge væk aflevering af Tony Adamsen. Det tidspunkt. Og Jeppe Andersen kan bare løbe ind. Og fokus på Kevin Dix, som skulle være en del af begrænset budget, de har. Ligger aktuelt på andenpladsen i Superligaen. Lopez videre. Dix om til Madsson. Det er en aflevering her. Det er en god aflevering for Dix, men også den måde Madsson håndterer bolden på vinder. God aflevering. Og Cornelius. Det går direkte på målet. Jeg ved, om han holder fast i systemet, Jakob Næstrup, eller han tager fat i værktøjskassen og ændrer det. Direkte bold. Dix op til Lea. Efter deres modstander. Udstrøm. Dix. Der spiller den om mod Cornelius. Og vi har set meget af det her for FC København, det her opspil her med de tre stopper. Martin Jakobs ud til venstre. Mod slutningen af halvlejen, der får han vist sig lidt frem for vundet et par dueller. Men der er stadig lang vej til den. Klarserne er på vej på banen. Men et midterforsvar, der er omskolet til bak. Ui, den er grim. 5.000 navn. Ja, den så lidt spøjs ud. Det var langt udefra. Det er det Klarsson. Men det var lige præcis, hvad Næstrup havde håbet på med indskiftning. De får den vippet ind. God vending af Elyounoussi. Så bliver det for lang tid, de skal stå og forsvare det her tryk her. Så er det hele unge, der skal ind for Silkeborg. Nu kom det her tunge pres så med to store boksangriber for holdkammeraterne her. Ja. Så skal han spise det. Du kan se. På spark ved Elyounoussi. Den ligger godt, den ligger rigtig godt. Og det er Gabriel, der dirigeret. Ja, godt indlæg. God fart, men også i hovedet. For kraft nok i det hovedstød. Fordi indlægget har den hårdhed.
Og en brasilianer, der har været lidt udskilt for nogle kostbare fejl. Nu sender den ind over mod Kevin Dix. Dix der! Så er irriteret over Dix. Ja, duellen til at starte med. Så mener Dix giver ham en albu. Ja, det kan jo ikke være for den her. Så skulle han jo have fået et frispark. Men det bliver farligt hver eneste gang, de slår den ind i FC København. Er han diplomatiets gang? Nej, det gjorde han ikke. Advarsel til Sonne og til Kevin Dix. Under pres. De kunne ikke spille sig ud. En helt anden energi og duelstyrke.